De her hunde, de sidder jo her i forhåbning om at få nogle godbidder, ikke? Det skal der nok give dem. Dem har jeg her. Så siger jeg lige, værsgo, søger. Så ved de godt, at de er derude, ikke? Men vi har faktisk også en godbid til dig. Og det har vi, og når jeg siger vi, så er det KF Forsikring og Dog Whisper Online Hundetræning, der har det i fællesskab. Vi er der blevet enige om, at hundeforsikring, det er der ikke noget, du skal betale ekstra for. Hundeforsikring, det er der noget, du får, bare fordi du har en indbrudsforsikring hos KF Forsikring og er medlem hos Dog Whisper, så skal du da have sådan en oven i hatten. Og hvis du gerne vil have det, det gælder jo til alle vores medlemmer. Det skal I lige huske, alle jer, der er medlem i forvejen. Hvis I går ind og køber en indbrudsforsikring som minimum, du kan også købe andre, men som minimum en indbrudsforsikring, så kan I få en hundeforsikring oven i hatten. Og det er jo egentlig smart. Det er billigt, kan man sige. Det slår ligesom alt muligt andet. Det kan du gøre i linket hernede under. Der kan du læse meget mere om det. Og du kan blive ringet op, og du kan ringe til KF Forsikring og sige, det der, det vil jeg gerne være en del af. Så hvis I kigger til vores hunde, som egentlig, prøv at se, de står egentlig og kigger på mig nu, for ligesom at, nå, men der var ikke flere, far. Hvad skal vi så? Så kan vi jo sige, Rufus, værsgo. Smiller. Ishi. Du må gerne vinde penge, ikke? Honey. Ibi. Vilma. Hun har ikke tid, så får man heller ikke nogen. Men så siger jeg, søge for resten. Søger. Sådan. Så vi ses inde hos KF Forsikring. Og så sørger vi lige for, at I får sådan en hundeforsikring oveni. Det er i orden. God dag.